og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Laura. Jeg går på Rørvig Friskole, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Skal det være bange for uhyre og hvor glæde for? Flyt sådan en stor sten her. Nej. Hey, det skal ikke være med den her. Kom så, Jørgen. Vi skal gerne tegne nu. Hvor skal man tegne der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skal bare tegne det, man så.